forsvinder fra klodejeget, så har vi et klodelig. Og det ser vi for eksempel vores månefis rundt her. Den har ikke et jeg bag ved sig. Ligesom når jeg dør engang, og jeg ligger i en eller anden splattet krop her. Der er ikke noget. Der er masser af liv indeni, men den har ikke et styrende jeg. Jeget er væk. Og på samme måde kan vi se kloder også pludselig bare er døde og fiser rundt som materie, men stadigvæk har liv på sig, men ikke et styrende jeg bagved. Så, bum venner, klimaet, nu siger det bare sådan lige en indskud til den, klimaet skal ikke reddes. Det er religiøst vås. Det er en, på grund af en religion, der tror, at kloden er et objekt og vi er subjekt. I åndsvidenskaben er kloden subjekt, vi er også subjekt, og de organismer, der er inde i os, er også subjekter. Der er liv inde i liv, der er inde i liv, inde i liv. Alle har et ansvar, men for hver deres område. Kloden har et ansvar for sin udvikling, og den gennemgang, den nu skal have. Vi har et ansvar for den udvikling, vi går i, og på alle mulige måder prøver at få balance i vores ting. Og vores celler og alt muligt inde i os prøver også at komme igennem den udvikling, det nu skal. Så på den måde får vi forklaret i åndsvidenskaben, hvem har ansvar for hvad, og hvad skal man gøre noget ved. For det var egentlig det, der kunne være lidt dejligt sådan en dag, når vi tager klimakrisen op. Hvad kan vi få inspiration for åndsvidenskaben i forhold til den der klimakrise? Hvad skal vi gøre? Hele mit liv har jeg fået at vide, at vi skal gøre noget. Vi må redde verden. Vi må gøre alt, ikke? Og man bliver sådan helt, jeg skal ud og redde verden, og vi skal gøre noget, ikke også? Og der er børnearbejde, og der er slaveri, og der er gift i grundvandet, og alt muligt, og vi suser rundt, og sådan, og selvfølgelig skal vi gøre noget, men vi skal prøve at finde ud af, hvad er min næste? Hvad er det, jeg skal gøre? Hvad er det, jeg kan gøre noget ved? Ja. Når med jordens aksehældning, det er jo faktisk en god ting, fordi det giver sommer og vinter. Ja. Så det er jo ikke et problem. Altså, nej, ikke andet, at nogen bekymrer sig om det, fordi nu begynder det at blive varmere, og der kommer nogle nye strømme, og golfstrømmen går en anden vej, og det smelter noget der, og der kommer mere is der, og sådan, altså, så nogen bekymrer sig om det. Men jeg er enig med dig. Det er jo ikke noget, der er galt. Det er bare, som det er. Ja. Så vi skal ikke, altså, men det er jo noget med at forstå. Det er der, den er kommet til kloden, og det er derfor, vi inkarnerer lige nu. Fordi der er den frekvens og den mentalitet på kloden, som vi har brug for i vores udvikling. Det er derfor, vi inkarnerer lige nu. Det kommer vi tilbage til, selvom jeg siger, at vi lige er færdige. Perspektivprincippet skal man lige have fat i. Men jeg har ikke så som endda påstået, at den er vores, at det er vores ansvar, hvad kloden skal gøre i sit liv. Vores ansvar er, hvad vi gør i vores liv. Og kloden afhænger også, fordi vi er hjernecellerne. Men vores ansvar er at være en god, vågen hjernecelle. Det er vores ansvar. Og i det hele taget at være kærlige osv. Det kan vi også. Martinus fortæller, som jo står bag alt det her, jeg har jo ikke noget som helst viden, men Martinus fortæller, at der er en masse energi. Vi mangler ikke energi. Men det er på en frekvens, som vores mentalitet ikke kan nå. For lige nu har vi så meget dyrisk i os som menneskehed og som enkeltpersoner. Så vi kan ikke tilgå det. Der er nogen, der har fat i det, men der er nogen, der har skyndt sig at købe de patenter og lægge det i skuffen. Så bare roligt, det er ikke tilgængeligt. Og godt det ikke er, for der er mennesker, der er så egoistiske og har så meget djævelbevidsthed, at hvis de fik fat i det, så ville de lave store ulykker. Så det skal vi nok få efterhånden, som vores mentalitet bliver klar til, at vi her på kloden bare kan hive kosmisk energi, den kosmiske stråling ned, som kommer hele tiden. Der kommer en masse energi her på kloden, men vi har så lav frekvens stadigvæk, at vi ikke kan hente det ind. Så vi skal ikke bekymre os om der er energi nok, vi skal bekymre os om vi snart får den mentalitet, så vi kan hente det ned. Perspektivprincippet skal vi lige prøve at tage en hurtig tur på. Da jeg gennemgik det så sent som i går, kunne godt se, at det tog lidt tid. Men det er lidt vigtigt at forstå, at de fysikere der på Niels Bohr Instituttet, som jo godt kunne se, at tidens elasticitet, den var ikke bare tjok, tjok, tjok. Det var lidt forskelligt, hvad tiden er. Alt efter hvor vi er henne og sådan. Og fotonen og så videre, ikke? Og det, vi får beskrevet her i det evige spiralkredsløb, det er, at de her atomer, som vi lige har været dykket ned i, de har jo deres tidsperspektiv. Fordi de har jo en helt anden tidsforståelse end os, som lever heroppe i mellemkosmos. Så for os at se, så er et helt liv for en elektron, det er bare sådan der. Det er jo under et sekund, nogle gange. Men den har gennemlevet en hel inkarnation med barndom, ungdom, voksendom, alderdom, meget langt liv,
men for os at se, er det bare bum. Når den er færdig med sit spiralkredsløb og er kommet op til kostbevidsthed og klar til ny omgang, så kommer den jo ind og får ansvaret. Så er den så højt udviklet, at den kan ansvare for en celle. Og så er det den, der sørger for, at cellens homostase og metabolisme og det hele, og den får de erfaringer, den nu skal. Og den gennemlever så et helt spiralkredsløb. Men for os at se, så er det jo også forholdsvis kort tid, fordi det kan også bære få dage. Så har den opnået en hel inkarnation. Og så dør den og kommer igen. Og så inkarnerer den i en organisme, som passer til dens frekvens. Så den vælger lige præcis Peter at inkarnere i, fordi der er lige præcis den frekvens, som den har brug for at gennemleve. Lige så vel som vi inkarnerer på den her jordklode, fordi den har frekvens, vi skal bruge for at komme i den udvikling, vi nu skal have. Nå, det kan blive meget langt sagt, men det korte er, at når cellen har gennemlevet sine mange inkarnationer og har fået fuld bevidsthed, så kan den få lov at være jeg for et helt organ. Så den kan være et hjerte-jeg eller et lunge-jeg. Og det kan den gøre i mange, mange inkarnationer. Men ikke desto mindre, så gør det det, at den på et tidspunkt, og da-da, så får den simpelthen evnen til at være jeget bag en menneskekrop. Men I kan se, for hver gang vi tager en omgang, så går tiden langsommere og langsommere. Kan I se det? Her gik det splitsekund, her tog det få dage, her tog det knap så lang tid. Her tager det en 50-80 år. Og når vi her ellers en gang kommer rundt og er færdig med at leve det her menneskeliv og spiralkredsløb, så bliver vi jo i stand til at tage en helt klodes jeg-opgave. Yes. Hvor vores hjerneceller så forhåbentlig passer sig godt og opfører sig dejligt, så vi kan have et godt liv, og vi kan have sundhed og alt muligt. Men det er os, som er jeg for den klode, når vi engang kommer til den omgang her. Det er lige her omvendt. Vi skal bare lige... Ja, så starter vi. Og så fortsætter det bare her med, at man kan... Vi er jo på vej til at blive dygtige nok til at være jeg bag et helt solsystem, og vi bliver så den vej i stand til at være jeg bag en helt galakse. Spændende, hva'? Det er en spændende fremtid, vi går med. Jeg uddyber gerne i pausen, men i hvert fald, det var lige den... Så, Pia, må jeg lige gøre lidt sødt ved dig igen. Kom. Og før, der stod jeg på sådan en stor kasse her, for jeg synes lige, du skulle have at vide, hvem der havde bukserne på, og hvem der lige skulle fortælle, hvordan tingene er. Hvis du står her på en helt speciel måde, så du ikke brænder sig igennem de her tynde net. Du står her lidt ude i kanten, og uden at falde ned. Og som sagt, Johanne, hun skal nok hjælpe dig. Jeg ved godt, du har dårlige knæ og alt muligt. Men jeg står lidt ude i kanten, så det ikke bare sig igennem. Nu kom du op på en pedestal, så står jeg bare her. Er du klar? Ja. Og du er klar til at... Oh yes. Nu må vi se, hvordan det går. Fordi nu er det sådan, at åndsvidenskab, den taler jo også til mennesker. Og hvad er det for et sprogbrug, den har? Hvad er det, den siger? Hvad er det for et budskab, der kommer? Du er elsket. Du står på toppen af din udvikling. Du skal ikke skamme dig. Du skal ikke have Guds frygt. Oversvømmelser og andre scener er virkningen af naturlig årsag. Dine frie valg, de skaber både lys og mørk karma. Ja, du får konsekvenserne, men det er kærligst mulige undervisning, så du bliver lidt bedre til at forstå tingene, ikke? Dommedagsperioden, ja, den er i fuld gang. Det er fordi, der er en kraftig kosmisk lysningstråle lige i gang nu. Og det er fordi, den gamle verdenskultur, den har en undergang, den har en slagskygge. Og samtidig så er der en blomstring af den nye verdenskultur. Og hvis ikke du er enig, så er det helt, helt fint. Der findes ikke djævelskab, det er bare uvidenhed. Og ved du hvad? Der er altid en mulighed for at se anderledes på det. Så tænk som du vil. Gør, hvad du vil. Du er fri. Jeg vil gerne have, at Mathilde får det sidste ord. Ikke fordi vi kan jo prøve at tage nogle emner op og sådan noget forskelligt, men Martinus er trods alt den, der virkelig har bukserne på her. Så derfor, hvis I lige vil give ham ordet et par minutter til afslutning, jeg synes lige, at han fortjener det, fordi... Yes. Kæmpe inspiration, og
selvom jeg har givet lidt citater, så sætter han godt nok lige tingene på plads. Så vi starter med en forklaring, som ikke må gå galt her. Det her, det er fra kontaktbrev 1966, hvor han skriver til de mennesker, som gider at høre det, Martinus. Og så får vi lige tingene på plads her, så vi roligt kan gå herfra og tænke, åh. Ser vi på selve jordkloden, og vi virkelig søger at komme bort fra den overleverede fordom, at den blot er en mineralsk kugle eller globus, et sted i universet, som vi bebor, så kan vi ikke undgå at se, at jorden også er et levende væsen. Den både ånder og tager næring til sig. Den har blodomløb, kjælefunktioner etc. Ligesom andre fysiske væsener. Formen for disse livsfunktioner er ganske vist forskellig fra vores, men i princippet er de ganske ens. Set i kosmisk perspektiv er vi altså mikrovæsener i jordklodevæsenets organisme. Imellem dette makrokosmiske væsens jeg og vort jeg, er der en lignende forbindelse som mellem vort jeg og vores mikroorganismer. Vores behags- og ubehagsfornemmelser, ja, selv vores mindste bedrøvelsens suk, er ikke noget, der går upåagtet hen i verdensalvet. Det er en livsbetingelse for jordklodvæsenet at hjælpe sine mikrovæsener. Vi er under dets beskyttelse og kontrol, ligesom vores mikrovæsener er under vores beskyttelse og kontrol. Nu vil en og anden nok indvinde, at jordklodvæsenet åbenbart ikke er noget særligt godt forsyn for os. Dels ud fra egne oplevelser og ud fra bedømmelse af verdenssituationen som helhed, blot inden for dette århundrede. Men hvordan er mennesket egentlig selv som forsyn? Må det er bedre? Dertil må man ud fra et kosmisk synspunkt sige, at ligesom vort jeg jo ikke er Gud, heller ikke i forhold til vores mikrovæsener, således er jordklodvæsenets jeg heller ikke Gud for os. Både jordklodvæsenet og vi er i forhold til vores mikrovæsener forsynet eller Guds billede, men vi er ikke selve forsynet eller Gud. Så nu skulle man tage det sidste ord, men jeg bare lige kommentere på det, så nu får han en chance lige om det igen. Fordi man kan godt gå hen og tro, nej, men Jens ikke, han synes, det er lige meget, og vi skal bare til os, som vi vil, og vi behøver ikke at passe på noget som helst, og vi kan bare flyve rundt på kloden, som vi har lyst til, og køre bil og grave over på ressourcerne der. Og der er ikke ændret noget for mig siden 70'ernes hippie Jens Erik, der render rundt og synes, vi skal have harmoni og kredsløb og alt muligt på naturen her. Men det er sådan, at vi skal forstå, hvad er præmissen. Og vi skal forstå, at der ikke er noget frygt. Men det ændrer ikke på, at der er et bud til os alle sammen om at elske vores næste som os selv. Og hvem er vores næste? Ja, det er både de mennesker, der er omkring os, men det er også de mikroorganismer inde i vores krop. Det er de små biller, der er her i græsset. Det er de fugle, der flyver op i himlen, og det er den jordklod, vi bebor på. Alt sammen skal have vores kærlighed og omsorg. Så det er ikke noget med, at vi bare kan tage os, som vi vil. Vi skal være kærlige. Så i stedet for at skulle være klimasyndere, eller gøre alt muligt godt, eller betale aflad, så skal vi satse på at gøre rigtig kærligt og godt. Hvad er aflad? Aflad, det er noget, man især i gamle kirke betalte penge til kirken. Så at de sørger for, at Gud sørger for, at man lige kommer i himlen og ikke i helvede. Skidsmart. Ja. Så kan I skelne mellem det? Fordi jeg kan godt tåle at blive kaldt klimabenægter og alt muligt. Men jeg vil ikke høre, helst ikke i hvert fald, at jeg er ligeglad med miljøet. For jeg vil ikke have gift i grundvandet. Jeg vil ikke have syntetiske grøntsager i min mad. Jeg vil ikke have atomkraft. Jeg vil ikke have alt muligt. Jeg vil have... Vi elsker vores næste som os selv, at vi går i harmoni og kredsløb med helheden. At vi følger de evige livslove, og vi går ind i de årsagssammenhænge, som gør, at vi kommer ind i synk med universet. Ja? Er det motivet, du taler om? Det er præmissen. Præmissen, ja. Præmissen og motivet. Det er præmissen. Ja. Så der er ingen... Der er, altså, og det er jo lidt fedt, for forsynet har jo, som jeg antydede lidt før, forsynet har jo styr på det. Så prøv at lægge mærke til, hvor mange der snakker om, at vi skal have kødfri i dag. Prøv at snakke om, hvor mange, der siger, det er måske ikke det materielle, der skal gøre os lykkelige. Der er mange spændende ting i gang.
Det kan godt være, at præmissen er helvede til åndssvagt dårlig, og slet ikke har noget som helst med videnskab at gøre, selvom man påstår det. Men udkommet er jo spændende, at intuitivt så begynder mennesker at tænke, men det er jo ikke forbrug, der skal gøre mig glad. Det er ikke at udnytte naturen, der skal gøre mig glad. Det er jo at være ind i harmoni. Så intuitivt har vi mennesker en kontakt. Og som Martin hele tiden siger, vi har jo længst efter Gud hele tiden. Og hvad er Gud? Det er jo at være en del af helheden, og være i synk med det. Så ja, ganske rigtigt, altså det er præmissen, vi skal på. Og det, som vi kunne mærke her på Pia, jeg ved ikke om, hun var jo lidt stone-faced der, men du klarede det rigtig godt. Så er det, at hun skal ikke gå ud i frygt. Du skal være rolig. Helt roligt, der er styr på det. Vi skal nok klare det. Og fokusere på, hvad kan jeg gøre, i stedet for hvad politikerne skal gøre, eller hvad landmændene skal gøre, eller hvad fabriksejerne skal gøre, alt muligt. Så sige, hvad kan jeg gøre for at være kærlig mod min næste? Det er min, ikke opfordring til jer, men det er en opfordring til mig selv. Det er det, jeg bevæger mig ud i verden på. Nu skal Martinus have det sidste ord. Og han siger her i artiklen Længslen. Læg mærke til, at det er skrevet i 1941. Hele verden står i brand. Det første billede, jeg viser jer. De der mange, mange nationer kæmper mod hinanden. Alt er ved at gå fuldstændig i ragnarok. Det er fuldstændig opløsning. Han sidder ved sit lille skrivebord og skriver det her til os. Til menneskeheden i 1941. Og han taler lige ind i klimabevægelsen. Han taler lige ind i den her klimakrise. For hvad er det for klima, han tænker, det kommer I til? Det er tankeklima. Det er tankeklima, som er løsningen. Det er det, der skal få os ud af klimakrisen. Jeg vil slutte med at tale om, hvordan det enkelte menneske med sine længsler og ønsker kan komme til at få indflydelse på den store forvandlingsproces, som er ved at foregå med hele menneskeheden. Man kan ofte høre, at mennesker tror, at det betyder så lidt, hvad det enkelte menneske tænker, siger og udfører i hverdagen. At det i hvert fald blot er de store og stærke, som har indflydelse. Men det er ikke rigtigt. Ja, det kommer i hvert fald an på, hvad man mener med at være stor og stærk. Hvert eneste menneske, ja. Hvert eneste menneske og dets længsler og ønsker betyder noget for helheden. Jeg har tidligere fortalt, at jordkloden er et levende væsen, i hvis fysiske organisme, den samlede menneskehed, danner det organ, der kan sammenlignes med hjernen i vores egen organisme. De enkelte mennesker udgør altså en slags hjerneceller i jordklodens fysiske organisme. Og det er absolut ikke ligegyldigt for helheden, hvilke energivibrationer, der udgår fra de enkelte dele af denne helhed. Det er ikke ligegyldigt, hvad de enkelte mennesker længes efter. Og heller ikke, hvad de gør, for at deres længsler efterhånden skal komme til at gå i opfyldelse. Dette, at mennesker nu har mulighed for at få et teoretisk overblik over deres liv i forhold til fortid og fremtidige inkarnationer, kommer tilbage til hovedsymbolet. Vi har nu muligheden for at få et overblik over, hvad det er, vi kører rundt i. Det giver dem lejlighed til at se, at det er dem selv, som har skabt de betingelser, de lever under i dag. Gennem de begær, ønsker og længsler, som fik dem til at tænke og handle, som vi gjorde i fortiden. Tanker og handlinger er kraft og energi. Og al energi i verdensalt går i kredsløb og danner årsag og virkning eller skæbne. Det er fortidens længsler, ønsker og begær, der har skabt menneskenes nuværende skæbne. Men menneskene er stadigvæk i stand til at skabe skæbne, for i dag skaber de deres fremtid, både med hensyn til, hvad de skal opleve livet efter døden, og i kommende fysiske inkarnationer. Hvad de længes efter, vil de komme til at opleve, så snart deres skæbne mønster giver plads for disse oplevelser. Intet menneske skal i det store kosmiske kredsløb opleve mere lykke eller mere lidelse og ulykke end noget andet. Forsynet har ingen favoritter, og der er heller ingen, der skal være syndebuk. Det er de levende væseners egne længsler, der driver dem frem i udviklingen, det vil sige gennem erfaringernes mange forskellige tankeklimaer mod nye længsler og nye oplevelser. Er det den, der står der nu? Vi tager lige de sidste linjer her, så I også kan læse med her. Først, når mennesket gennem sine længsler og den deraf udsprungende skabende udfoldelse ikke mere skaber krig og helvede omkring sig, men stråler freden ud fra sit indre gennem alt, hvad det siger, tænker og gør, vil det også blive i stand til dagsbevidst at opleve sin enhed med universet og den evige guddom. De længsler, der da opstår i dets kosmiske bevidsthed, vil gøre det til en guddommelig kunstner og teknik af format, som den jordmenneskelige fantasi knap kan forestille sig. Og det gælder alle jordens mennesker,
at I engang vil komme til at nære sådan et længsel.